Velkommen til FB's gamle klubhus. Kom med ind og se, hvordan det står til herovre, hvor det hele startede for mig personligt. Og hvor vi klæder om lige, når der sker ting og sager ved vores egen omklædningsrum. Kom med ind. Bokaler, og det er ikke tilfældigt, at de står her. Den samme, det er simpelthen ren blær. Jeg skal lige kigge på, om der er nogen af dem, jeg kender. Jeg har været med til at vinde nogle af dem, som vi ser der. Uge 17 DM var jeg med til. Uge 19, må det være, DM-guld, var jeg også med til. Så nogle af dem, det er godt nok de eneste to, kan jeg se. Men ja, det giver gode minder. Så resten, det ved jeg ikke rigtig, for at være ærlig. Men de er der, og det pynter. Så, men mere kan jeg ikke sige om det. Kom med videre. Cafeteria, det der er et lille fritidsrum, var det engang, dengang jeg var yngre. Vi kan se endnu flere pokaler. Det er simpelthen fordi, at der er så mange, der ikke var plads ude i pokalskabet. Op ovenover. Så alle unge klubhusets hjørner, der er simpelthen pokaler. Pokaler og billeder, det er simpelthen det, klubhuset er bygget op omkring. Der er ikke mange, jeg har spillet sammen med der, godt nok. Jeg var ikke en del af det der dengang, så der var jeg stadig en ung knægt. En FB-legende som Ole Kær, vi ser her, som de fleste danskere vel nok kender. Men jeg har brugt rigtig mange timer her, da jeg gik i skole her. Så var det her, man hang ud imellem skole og træning. Der var bordfodboldbord herude, hvor man kunne spille om lidt penge. Står Marco Lund der og griner. Han har lige løbet bit-test, så ham kan vi ikke snakke så meget om. Der kommer ikke mange ord ud af ham lige nu. Men ja, ellers så... Så kunne man spille om en lille saftevand efter træning eller noget i den stil. Så det var her, man hang ud imellem træningen. Der er tv, så man kunne sidde sammen med kammeraterne og se noget tv. En sjældent gang kunne man lave lidt lektier. Det var ikke ret mange, der benyttede sig af det, men det kunne man altså gøre her. Så men det var en god tid, som jeg husker det. Så, men kom med videre. Det er en ny ting, vi kan se en masse FB-spillere. Og det er alle sammen spillere, der har fået deres fodboldopdragelse i Esbjerg, og som senere har spillet en masse kampe på førstehold. Så der er en masse kendinger her, som de fleste FB-folk har set spille og har fulgt længe. En Jesper Jørgensen, som stadig spiller her nu. Rigtig godt billede af ham. Ligner lidt sig selv. Han ældes aldrig, har jeg fundet ud af. Kom med herind en gang. Jeg tror faktisk, som jeg husker det, så det her min første træning, det var herinde, vi klædte om, og ja, så de næste par år, vel. Så det, jeg har rigtig gode minder herindefra. Det var her, jeg startede de første venskaber i den her klub, så gode minder, jeg har herfra. Så er det selvfølgelig blevet malet en gang eller to siden, så, men ellers så ligner det sig selv. Lad os gå videre. Det skal vi næsten have med. Det er, da vi vandt pokalfinalen i 2013, da vi havde en rigtig god sæson, og efterfølgende havde vi også en rigtig god sæson med Europa. Men der er rigtig mange gode spillere, der kom videre, mange af dem, nogle af dem i hvert fald til udlandet. Men en masse kendinger, som spillede rigtig godt, og en masse dygtige fodboldspillere. Jonas Knudsen, en rigtig Esbjerg-dreng også, spiller i Ipswich nu, og Ankersen, og så har vi Rausenberg. Også spiller i udlandet nu. Så de fleste af dem, der hænger her, er kommet videre og har taget skridtet igennem nulåret. Så det er sådan et sted, man selv håber, man kan komme til en gang, komme til at hænge her en gang forhåbentlig, når man har spillet nok kampe og senere kommet til udlandet. Det her, vi klæder om nu, hele Superliga-truppen, kan vi se her. Hele min uge 17-tid og noget af min uge 15-tid, hvor jeg var rykket op som uge 17, der var det herinde, jeg klædte om. Jeg havde plads derovre i hjørnet. Så herinde har jeg rigtig gode minder fra. Sindssygt gode minder, og jeg har... Ja, det var vel næsten 3-4 år, hvor det var hver eneste dag, man var her. Hang ud med vennerne inden efter træning. Så det er en rigtig fed tid, og det er sindssygt nostalgisk at komme herinde og opleve det igen. Så det er sindssygt sjovt. Der er jo noget, vi bliver nødt til. Jeg bliver nødt til at vise noget. Muligvis der, hvor man har brugt allerflest timer efter træning især. Hvis I følger med herinde.
Det er, jeg vil næsten sige, klubhusets centrum for de fleste. Saunaen. Der er blevet fortalt rigtig, rigtig mange historier og røverhistorier herindefra. Det var de fleste dage var den tændt. Det var 9 ud af 10 dage var den tændt, og så var det altså herinde efter træning, hvor man kunne sidde og hygge sig og fortælle sjove historier og have det fedt sammen med sine holdkammerater, inden man skulle hjem. Så det var tit, inden man skulle hjem og lave lektier, så den blev rigtig tit trukket i lang tid, så lang tid som muligt. Men rigtig fedt sted, og der er blevet brugt rigtig mange timer herinde, vil jeg sige. Muligvis det sted, man har været allermest i det her klubhus. Så den skulle med, men nu går vi i kælderen. Ja, og det er så hernede, de mest hårdt arbejdende i hele klubhuset, de har deres daglige gang. Fordi det er altså hernede, der bliver vasket tøj og det hele. Så dem, der er rigtig meget, der skal gøres og gøres rent. Og det er hernede, de har deres sted, hvis man kan sige det. Herhenne har vi træneromklædning for ungdomstrænerne. Fungerer lige nu som fysrum for os. Vi er lidt presset på ressourcer her, i og med at der er rigtig mange hold herovre, så vi har rykket fysrummet hernede i træneromklædning. Helt genialt. Mere vil jeg ikke sige om det faktisk. Tøj, støvleskab. Ja, ikke mere at sige om det. Et rum mere, som jeg aldrig har været i. Glemte sager. Det er tit, jeg vil sige, Jeppe Brink, han har nok været rigtig, rigtig, rigtig mange gange hernede. Han har ikke særlig meget styr på sine ting, så han må have glemt en masse ting, der han så senere har fundet her. Det kunne jeg i hvert fald forestille mig. Den er muligvis den mest glemsomme person, jeg nogensinde har kendt. Og herinde har vi så vaskerummet. Det er... Ja... Den kører vel uafbrudt. 24-7 faktisk. Der er rigtig, rigtig mange hold herover, der skal have vasket tøj, og det skal ligge klar. Så kæmpe cadeau til dem, der står for det. Uden dem der kunne man løbe rundt i sit eget tøj og træne, ikke rigtig have noget at træne i. Så det har der aldrig nogensinde været problemer med. Så kæmpe respekt for det. Det har der altid været styr på. Tøjskab. Mit gamle skab er her. Den har jeg åbnet og lukket en milliard gange. Så når Stærlig skal komme herned, og ja, tøj, støvleskab her også. Men skab nummer 3, den har jeg haft i mange år. Godt nok ikke længere, men det var der, det rykkede. Holdudvalg, det er herinde alle støvler, de ligger. Den er altid låst, og støvlemændene, de er ikke glade for at give støvler ud derindefra, så man skal virkelig lægge et godt ord ind, eller de skal smøres. Så det er ikke så tit, man får lov til at komme derind, men når man gør, så skal man nyde det i hvert fald. Men det der materiale og det der støvler, holdlederne, de hænger ud derinde. Boldrummet har også fungeret, da jeg var ung i hvert fald, helt ung, fungerede det også som styrkelokale, men det kan jeg da godt nok se, at det er ikke tilfældet længere. Men bolde har der altid ligget herinde. Og det er mest for de helt unge drenge, som vi ser herovre. Det er deres bolde, og så uge 17, uge 19, uge 15 må det være. De har deres bolde her. Deres helt eget. Så det er låst af. Det er også en ting, som træner og holdleder er rigtig ømme omkring. Så det skal bare være i orden. Man går ikke ind for træning, uden alle bolde er fundet. Og ellers så må man gå og lede ind til næste morgen. Og så bliver de låst af. Så det skal være i orden. Det har jeg i hvert fald. Det er nok det første, jeg lærte i den her klub. Man kommer ikke ind for træning, før alle bolde er fundet. Fysrum, det ægte fysrum. Ja, jeg er så låst af for i dag, men det er derinde, der behandling og massage, det foregår derinde. Og det har det altid gjort. Det er derinde fysen også, da man var en lille knægt. Man kom og spillede fodbold, der var det derinde, man skulle ind, hvis der var noget ved kroppen, der fejlede. Så det bruger vi også nu. Lige se, om der er nogen herinde. Der er ledig. Træner kontor. Her sidder, ja, det er vel helt fra uge 13 til uge 19. A+ træner. Det er her, de holder ud. Og ja, sidder og planlægger træning.
kigger på spillere, gør de vel også, og laver alt det ungdomsarbejde, som FB er kendt for. Det er herinde, det foregår. Så det er et legendarisk rum, vil jeg næsten gå så vidt at sige. Så det har alle ens ungdomstræner gennem årene, de har siddet og fået en til at blive den fodboldspiller, som man er i dag. Så må jeg håbe, folk er tilfredse. Kakaoautomat brugt rigtig meget. Hvis man havde en lille skilling med hjemmefra, da man var lille, så kunne man lige bruge den efter en kold træning og bruge pengene på en varm kakao. Sodavand har jeg selvfølgelig aldrig rørt. Det er for usundt, så den skal vi ikke snakke om. Den skal vi bare væk fra. Vores bosser, når vi er herovre, de hænger ud derinde. Så vi er på kæmpe rundvisning. Kan vi kigge ind? Vi har fået lov at komme ind til bossen nu. Det er fantastisk. Børn og mini-soldater. Det koster 2 kroner at komme til fodbold. Det er da nostalgi, hva'? Fremragende sted, det her. Fremragende sted. Der bliver arbejdet hårdt herinde, kan jeg se. Kaffe og computer, det er det eneste, man kan se. Og en masse billeder rundt omkring igen. Men ja, vi vil lade arbejde. Så har I set, hvordan det står til herovre i det gamle klubhus. Ja, der er lige nogle tæpper, der er ved at blive lagt på plads nu, så det hele er i orden. Men det var en lille, men kort rundvisning. Og nu vil jeg runde af og sige tak, fordi I fulgte med. Tak for i dag. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. I Esbjerg passer vi på hinanden. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre?